Hej, velkommen til den her lille hurtige video. I dag spiller vi lige sammen med Jonas som altid. Det vil næsten altid være med Jonas, men vi så spiller Box PP. Det skal bare være lidt chill. Smæk den op TV'et. Find jer en popcorn. Se mig, der skider bare med bumsen. Hvor bruger man det lugter lort? Hvis I ikke har noget andet at lave, så kan I lige så godt bare gå ind på den her video og subscribe, hvis I gider. Og like. Det gider de. Læser to. Det er dig. Og vi er 10 det er mig, der kommer. Nå ja, og vi har glemt at sige, at vi også timer, fordi altså... Hvorfor skal vi? Ej, så døde jeg. Er det ikke mig mod en anden? Ja, jeg kigger ind. Der er 2 mod dig. Timer de? Nej, det plejer. Er der stadig 2, eller er der 1? Nej. Har vi Heavy Elliot? Jeg tror der stod Harvey. Ja. Har puttet til tele. Det er mig, der skyder på dig. Bare lige for at du ved, hvor jeg er. Jeg har mongrelbokset hen til dig, det er mig det her. Men det er det ikke, nej. Jeg er herovre. Hvor er du? Kig bag dig. Oh shit! Jeg blev lige one-pumpet bagfra. Hvad? 127? Ramte du ham ikke i hovedet? Ja, han døde der. Let's go, bro. Let's go, bro. Hvor mange kills har du? Du har 2. Vi kigger på Pato Jacob 05. Åh shit, den der monkey lavede lige et one pump. Hvordan har han en guldpump? Nok fordi han har vundet sidste game. Nej, det var ikke ham. Ja, men han har nok taget den fra en top. Er det monkeyen og axolotleren? Monkeyen er godt nok dårlig. Det er fint. Hvad skal jeg til at edit? Hvordan kan ham seriøst vinde? Han er jo så dårlig. Så bliver jeg part 4, part 5, part 6, part 7, part 8. Thumbnails. Husk. Nå ja, så hvis I ikke vidste det, så er der en, der hedder Tobias. Der laver også thumbnails. Gratis, og det er sødt af ham. Så det er dejligt. Husk at følge det flyvende trojern på YouTube. Jeg ramte ham 179, han er 180. Død. Men jeg døde også selv. Nu kan vi lige gå ind og se på Jonas. Jeg ved godt, det er ikke særlig satisfying at kigge der, men... Jeg skal nok lige rage for jer, så kan jeg have det lidt sjovt. Ej, må jeg ikke lige brænde over for mig. Slå min hvad er klokken? 8. Han er 7 år, Jonas. Se på Jonas bygning. Men jeg bliver presset på begge sider. Og jeg fik ham af den ene. Du fik af dem? Ja. Men jeg bliver presset på begge sider. Jeg har jo intet at gøre. Ham der, han har ikke kineserne. Og det her, det gør vi også til en serie. Ja, hvor vi bare sidder og spiller noget random kreativt som box fights og alt muligt. Ja, vi kommer nok til at spille det
box pp måske lave 10 parts af den. Der var 10 minutter. Nå ja, og hvis I kan lide de her videoer, så skriv endelig ned i kommentarerne, hvad for nogle I bedst kan lide af dem, vi har lavet. Hvis I vil fandme godt lave flere. Ja, så laver vi flere. Vi laver... Bare skriv ned i kommentarerne, hvad vi skal lave. Vi laver alt, hvad folk synes. Vi kan lave alt, vi... Altså... Undtaget spise one chip challenge. Det er sådan. Den her prøvet, den får man diarré. One pump, bro. Hvor er du? Nej, det er mig. Det er mig. Hey, hvorfor skyder du mig? Det er ikke mig. Det var det. Det kommer fra din side. Jeg er ikke slut på dig. Jeg kan se videoen, så det kan du se efter, vi har lagt den op. Han er pis. Og han har ikke det. Nej, det er lidt skidt på. Hvor er du? Det ved jeg ikke. Hvor er du? Er det dig, der bygger derovre? Jeg fik ham der, det var til sidst. Og han tager en Nice. golden bomb. Død. Død. Det er mig. Jeg ved det. Fuck. Det er da kun os to. Nej, det er det ikke. Og mange flere nu. Det er mig i den her boks med metal. Er der også står mod hinanden? Hvordan? Ej, det er heldigt. Fuck, det er heldigt. Du lige rammer headshot. Hvordan vidste du, jeg vil hoppe der? Jeg er god, Jonas. Kend dig ud af ind. Jeg troede 100% jeg vundet den der. Det, jeg ved hvor du er. Jeg er bare i midten af det. Det er mig der skyder. Ja. Det er mig der kommer ved din boks. Det er mig. Du har rykket dig. Jeg tror jeg er død til aben. Er du død? Måske. Hvis jeg ikke lige får hjælp her, fordi han holder af hernede. 130. Nej, jeg er sgu ikke død. Det er mere ham, der er død. Du ved godt, det er mig, du skal tage ind til, ikke? Det er mig. Ej, så bliver jeg lige skidt på ham. Så er det værd mod ham. Lykke, Jonas. Og det er Jonas, vi kan lige. Der fik du selv svaret. Ej, nej. Nu skal vi have det er noget at tage sig til. Ja, det ved jeg sgu godt. Nu kommer alle bare til at presse mig for den der guldpump der. Det er fandme noget lort. Nej, jeg hader at have det der guld rundt om. Nej, hvis jeg havde det samme på, så kunne du ikke se, hvem af os det er, der har vundet.
Hvis at du ser Dynamo-skin, så er jeg den eneste, der har set på. Og det er dig. 120. Monkey er død. Jeg tror, Så er det sgu også. Ja. Held lykke. Ja, held og lykke. Hvad laver jeg? Du er low. Ja, man. Så står det bare won the round again. Det er det også godt, fordi så hvis I kommer endgame i ranked, så bliver jeg jo vant til det her. Så bliver vi vant til, at der sidder boks, og vi skal dræbe dem. Gå nu væk, Abe. Kommer du hen til mig? Det er mig! Kom, skal vi dræbe den her monkey her? Jeg tror ikke, vi bliver bandet. Jeg ved, hvad vi skal lave til det der duo TV2 box pp nu. Ja. Død? Nej, godt. Ja. Så jeg skulle også to igen. Du ramte mig engang i hovedet, du ramte mig ved halsen. Sidste runde. Hvad? Sidste runde. Altså, hvorfor det? Jeg kan ikke spille mere. Men vi kommer i hvert fald til at lægge noget op i morgen igen. Ja. Det er mig. Er det? Ja, det er. Ja. Har du også dræbt din person? Ja, det er også mod en anden. Hvad? Det er også mod en anden. Er det? Ja. Du får selvfølgelig lige lov at hele. Flertal kigger på dig. Der er en, der kigger på mig. Nå. Hvor mange kigger på dig? Jeg tror, du vinder den her. Du bliver nødt til at presse dig. Hvorfor det? Fordi der var mange flere fisk end mig, kan jeg godt mærke. Jeg har 0 fisk. Og igen, når man selv vinder igen. Ej. Nå, vær klar til part 2. Og der bliver lagt masser af videoer op hele tiden. Ja, vi ses. Husk nu at kommentere. Og ja, Jonas, vi ses, og vi ses i video. Hej.